Kære nye medstuderende, velkommen til. Velkommen til et hold af 40.000 studerende, og velkommen til et universitet, hvor vi har magten, fordi vi står sammen i Studenterrådet. Studenterrådet er over 100 år gammel, og vores opgave har altid været den samme. At sikre fri og lige adgang til vores universitet. Når vi står sammen, sejrer vi. Vi var med i studenteroprøret, og vi gik på gaden, da politikerne på Christiansborg ville forringe vores SU, og da de ikke gjorde nok i klimakampen. Hvert efterår stiller vi op til universitetsvalget, og her vælger vi studerende ind i råd og nævn, hvor de skal arbejde benhårdt for, at vi har et universitet i verdensklasse. Og ude på hver uddannelse går vi sammen i fagråd og i faglige foreninger, hvor vi tager ansvar for, hvordan lige præcis vores fag bliver skruet sammen. Der bliver ofte lyttet til os, men nogle gange skal der mere til. Vi er altid klar til at råbe op for at forsvare vores uddannelser og vores indflydelse. At gå på universitetet er ikke kun store forelæsningssale og svær pensum. Det er også forårsfestivalen, priden og fællesskabet. Hvis du har en fed idé til, hvordan dit studie kan blive endnu bedre, så kom forbi vores lokaler i Studenterhuset. Vi er de studerende på Københavns Universitet. Vi har magten, hvis vi tør tage den. Velkommen på holdet.